Hej, vi skulle lave en video, når hendes piercing var gået ind, og det var den, men vi måtte desværre ikke filme, fordi det var ikke et reality show. Så vi fik ikke filmet, men hun fik den, og hun lukkede øjnene hele vejen igennem. Så vi sidder i en bil nu, ikke? Så det kan godt være lidt, men ja. Yay! I'm so happy. Så det er didn't bare... cry. Ja, men det var bare sådan en kort video, fordi vi fik ikke filmet, det måtte vi ikke. Men jeg fik taget et billede af hende i stolen, så... Gjorde du, Albina? Ja. Så du sådan, I må bare ikke lægge det på Facebook. Ja. Fordi hvis han har sagt sådan, så kan der altså... Ja. Kan de kontakte jer. Så... Det er ikke afslag i det, Lars. Hej.